til Bang & Olufsen Teknisk Forum, BOTF. Vi er jo i gang med den her support-sag med Bang & Olufsen omkring, man kan skifte til stereo-mode på en Beosound Shape. Jeg ved, at jeg er skyld i rigtig mange af jer derude, der har købt en Beosound Shape, og der er også mange af jer, der har skrevet, om man kunne sætte den standard til stereo-mode. Og det er derfor, jeg har taget den her support-sag op, for netop at se om, for det første, hvordan virker supporten egentlig? Er den blevet bedre eller dårligere? Og også for at kunne svare jer, om det kan lade sig gøre eller ikke kan lade sig gøre. Der, nu skriver I også inde på Facebook-siden, at om man ikke kan gøre det med en gateway. Jo, min Shape kører altid i stereo-mode, fordi at jeg i min gateway har sat den sådan, så at hvis den afspiller et eller andet, skift til stereo-mode. Og det har fungeret altid, og jeg bruger ikke Band on the Wall eller Following til noget. Min kører altid i stereo-mode. Men det er de færreste mennesker, der har en Beolink Gateway. Og derfor så er det jo heller ikke fair, at man skal købe en gateway for at få sin Shape til at starte op i stereo-mode. Så derfor har jeg jo taget det til mig, og jeg har tænkt mig at blive ved, indtil vi får en løsning på det her. Nu skete der jo det, at jeg svarede tilbage til en unævnt supporter, og I kan læse her, jeg skriver, hej XXX, du svarer absolut ikke på mit spørgsmål. Læs det gerne igen. Jeg ønsker at beholde en given sound mode på min Beosound Shape, så den ikke automatisk vender retur til Band on the Wall. Derfor skal jeg hver gang jeg bruger produktet have fat i en fjernbetjening, og det ønsker jeg ikke. Jeg ønsker at gemme min sound mode i stereo, til den starter op næste gang. Tænker, det kan ikke være svært at forstå, men nu prøver jeg igen. Den her person svarer så tilbage til mig, og han skriver, tak fordi du vendte tilbage. Vi beklager, at vi endnu ikke kunne være behjælpelig med en løsning. Jeg beklager, at du føler, jeg misforstod din tidligere mail. Så vidt jeg forstod, så låser den sig ikke fast i stereo mode, og ændre sig tilbage til Band on the Wall, efter du har tændt enheden igen. Og selv hvis du sætter sound mode igennem appen, det virker stadig ikke igennem appen, for den funktionalitet har I fjernet. Men så skriver han, selvom du gør det igennem appen, så sker det samme, uden at den låser sig fast til stereo mode. Er det korrekt? Både og. Nu er jeg ved at miste tålmodigheden. Det er lidt træls det her. Fordi det virker ikke igennem appen. Kend jeres produkter. Du spørger efter en løsning, der gør, at den beholder samme sound mode lige meget, hvor ofte du tænder og slukker enheden. Er det korrekt forstået? Bingo! Det er korrekt forstået, og det er sådan, det skal være. Vi vil afvente dit svar, så vi kan sende din sag videre til vores tekniske specialister. Forhåbentlig vil de kunne komme med en løsning. Det var lige præcis det, jeg gerne ville have. Jeg skriver, hej XXX. Det er helt korrekt forstået nu. Ja, jeg ønsker, at min Beosound Shape skal forblive i stereo mode altid. Så langt, så godt. Så er vi kommet igennem den første sluse. Nu har jeg faktisk fået en besked, og nu vil jeg godt nævne navnet, fordi at nu begynder der faktisk at ske noget her. Kasper, han har svaret tilbage til mig, og han skriver, kære Henrik, jeg beklager meget misforståelserne i denne sag. Prøv at, vi kan alle sammen misforstå hinanden. Det her, det virker bare lidt som om, jeg snakker til en robot, som via Google Translate prøver på at få tingene til at lykkes, og det er sgu træls. Og det er træls at bruge tid på. Jeg havde en klar forventning om, at det her ikke var et, nu ligger jeg mig godt nok også ud med rigtig mange mennesker. Det er lidt som at ringe til bredbåndsafdelingen hos TDC, og så får man at vide, har du prøvet at slukke tænden? Det overgår man ikke, når man har sådan et produkt her. Men fred være med det. Kasper han skriver, jeg kan dog informere dig, at vi har planer om at introducere en feature, så man manuelt kan sætte soundmoden på Beosound Shape i 3.4 opdateringen. PT kører vi vist 3.2 i BO-appen, men det vil sige, at i BO 3.4 opdateringen kommer det med. Det skulle gøre, at du kan sætte din Beosound Shape til at være i stereo mode permanent. Jeg beklager, at jeg ikke kan give dig en løsning med det samme, men jeg forsikrer dig om, at det er noget, der bliver ved med at blive arbejdet på. Prøv at høre, det var bare alt, hvad jeg ville have at vide.
For jeg har rigtig mange brugere, eller ikke brugere, jeg har rigtig mange seere, som har set min BeoSoundShape, er blevet tændt på ideen og selv har fået en BeoSoundShape. Og jeg har sgu slået på trummen på det her, for det her produkt, for jeg elsker BeoSoundShape. Det er det fedeste produkt. Og det har jeg jo, den kærlighed har jeg prøvet at give til mange af seerne. Så derfor så er det også vigtigt for mig, at hvis man gerne vil kunne det her, så er det bare... Jeg kan ikke forstå, hvorfor man ikke kan den allerede, men det, og jeg kan ikke forstå, at det kan være svært at skrive et lille hak, at den skal forblive i den mode. Men fred være med det. Hvis det kommer i version 3.4, så er det fint. Skulle der være andet, vi kan hjælpe dig med, skal du bare sige til. B.O., tak for tilbagemeldingen. Kasper, tak for tilbagemeldingen. Jeg har også skrevet med en, der hedder Niklas, men det var omkring noget beta-software, altså, men det er der ingen grund til at tage med i den her video. Så det vil sige, at jer, der sidder derude med en BeoSoundShape, I kan i version 3.4, forhåbentlig, vælge en permanent sound mode, om I ønsker following, om I ønsker stereo, eller I ønsker band on the wall. Det var part 2 af den her support-sag, case, whatever, kald det hvad I vil. Men ret skal være ret. Når nogen gør det godt, skal de også have det at vide. Og det har BO gjort i det her tilfælde her. I skal måske arbejde lidt på at få den her sluse, man skal igennem, løsnet lidt op, så man er fri for at snakke med... Jeg ved ikke, om man kan tillade sig at kalde det for inkompetent, eller hvad man kan, men det er også svært at hjælpe på et produkt, man ikke har derhjemme. Og jeg ved ikke, om den første bruger her har produkter derhjemme, og rent faktisk lever med det i hverdagen, men så må man have et testmiljø, hvor man kan gå ned og prøve sig frem, før man melder tilbage. Men lad os se, om det kommer i version 3.4. Tak til BO Support. Tak til Kasper. Det er en fed update, du er kommet med. Til jer, der har BeoLink Gateway, så kan jeg vise her, hvordan man sætter den op til at køre stereo mode. Det man gør, det er, at vi starter med at gå ind i gatewayen. Inden i gatewayen, der vælger du en makro, og fordi vi skal køre en makro på produktet. Min shape, den er i køkkenet, så vi siger test stereo shape, det er det, jeg har kaldt den. Og så kan I se her, at det man gør, det er, at du går ind og vælger din resource, som så er BeoSound Shape, AV Renderer. Så siger du state update, play. Og så husk at sætte hak i den her. Den er ikke hak i ved standard, og så sker der altså ikke noget. Og det vil sige, nu siger gatewayen, når jeg får den her kommando, når det sker, det vil sige, når shapen tænder, den spiller et eller andet, så får den kommandoen. Og det den så gør i den kommando, det er, at den går ned og siger, BeoSound Shape skal vælge en sound mode, og den skal vælge stereo. Og så trykker du bare apply. Og så vil din shape altid spille stereo. Det var alt, hvad jeg havde herfra i dag. Jeg håber, I har det rigtig godt derude. Det er blevet lidt trist vejr, må man sige. Men ovenpå det har vi fået god support, vi har fået god hjælp. Og inden for en forholdsvis kort periode, vil jeg også sige, vi snakker 2 dage, så det er okay. En løsning inden for 2 dage, lad os kalde det sådan. Eller i hvert fald et svar på spørgsmålet inden for 2 dage. Kan I have det rigtig godt derude, til vi ses igen. Husk at trykke abonner dernede og trykke på den lille tommel op, så bliver jeg sindssygt glad. Kan I have det godt. Vi ses. Hej.